Har du brug for special solbeskyttelse? Hvis du har ultrasensitiv hud eller har været under særlige hudbehandlinger, så er denne dermatologiske solbeskyttelse med SPF 100+ noget for dig. Vores specialbeskyttende creme med SPF 100+ er udviklet til ansigt og krop, ideelt til delikat, sensitiv og hypersensitiv hud over for sollys. Perfekt til hud med pigmentforstyrrelser, tatoveringer og efter æstetiske behandlinger. Indeholder bredspektret anti-UVA, UVB, HEV, IR-filtre, anti-LEOD, NA-protect og canolaolie, som beskytter, beroliger og hydrerer huden. Kliniske tests viser, at cremen reducerer risikoen for irritationer, rødme, solskoldninger og solinducerede hudmisfarvninger med op til 93%. Påfør cremen i den anbefalede mængde 20-30 minutter før soleksponering for optimal beskyttelse. Beskyttelse året rundt med SPF 100.